noget, man kan lide bogstaver, så er man aldrig i tvivl om, hvad man skal lave på sit billede. Jeg forestiller mig med det her store værktøj, at det kan blive et problem at have hele alfabetet på det ark, hvor jeg så vælger at lade farve over hinanden, og nogle gange løse det og få en god komposition ud af det, andre gange så bliver det bare noget smørværk. Jeg havde en gammel lærer. Han sagde ofte, hvis der er problemer med at finde ud af, hvad jeg skulle sætte på ark, så start med at signere det. Så er det jo i gang. Hvis jeg bliver ved længe nok, så kommer der et tyngdepunkt her, hvor bogstaverne så farer ud. Og man kan blive så længe, så det mister os. Så alfabetet, man mister alfabetet. Og så opstår der for alvor en form. Nu gør vi tal. Selv, så slutter vi her. Og det er et spørgsmål, når man er færdig. Alt sådan noget arbejde, som jeg beskæftiger mig med, er jo egentlig, i syvende og sidst, forvandlingen af enheder og afstandene imellem dem. Det, der er problemet i det mest billedarbejde, i det meste kunst, det er i grunden, at ens inderformer er lige så kønnet som yderformerne. Jeg er kommet dertil, at ultramarin er den farve, jeg begynder alting med. Jeg har arbejdet med farveskaller til tekstil, og hvis man skal lave 35, 45 forskellige nuancer, så kan man ikke bare kaste sig ud i det og starte i det eventuelt. Jeg starter altid med en blå. Så kan man lave en blå linje og en brun linje, og til sidst så har man et sæt, som jeg selv har været med til at lave turen på. Så man kan godt få en finskødt orange, hvis man gerne vil det. Jeg prøver en gang imellem at finde ned til roden af mange ting, mange farver. Men det viser sig altid, at den normale rød, grøn og blå, som alle mennesker tror, så kan man lave alle de andre, og det kan man faktisk ikke. Derfor er det meget, meget spændende at gå i hak med, hvad er den her lavet af? Og så er den pludselig lavet af et mineral syd for Verona. Pludselig er den lavet af en blå sten, der hugges ud af klippen i Afghanistan. Og det her, det er pigmenterne, som de findes. Som de brydes. Eller hvis det for eksempel er en jordfarve, graves ud og ratificeres. Det er her, hvor farven er i sit pureste stadium. Det kan ikke blive mere rent end det her. Allerede når du kommer den første dråbe linjeolie i, tager den en lille smule af farvekraften. Så derfor samler jeg lidt på pigmenter, når jeg rejser forskellige steder, fordi der findes så mange. Altså, nogen bliver minet ud af bjerget, og andre de bliver gravet op af jorden. Det her lille skilleri, det er sådan et lille selvmordsprojekt. Det er efter en lille tegning af Leonardo da Vinci, og sådan skal man ikke røre ved, fordi det er simpelthen så farligt. Og så godt lavet, at man vil jo tabe kampen på nogle andre omstændigheder. Men det er meget, meget spændende, og man kan også godt lære af det. Det fine eller det svære ved da Vinci, det er jo alle de der bløde ting, som er så spændende at arbejde med. Når man ser nogle af hans portrætter, der er næsten ingen forskel. Men alligevel nogle utroligt tydelige ændringer i forhold til lyset. Vi har kun en lille bitte tegning, så vi har ikke nogen farver på hende. Og det kan så være det, der er sjovt for mig at prøve, om jeg kan lave det der. Og endelig med sådan nogle kopier. Det man lærer bedst af her, det er
det er selve oliefarven, som er et fantastisk materiale. Man kan bevæge sådan skubbe det mod hinanden og gå det ud mod hinanden og lade det tynde ud mod hinanden og sådan noget. Hvis du kigger på det her klaviatur, så har du en meget god fornemmelse af, hvad jeg gør med farverne. Jeg køber ikke bare én flæskefarve, som det hedder på moderne, eller en fleisrot eller sådan noget. Jeg køber okker og forskellige udtoninger af forskellige okkerarter. Og til sammen er det, hvad man kalder, eller kaldte, carnation, som egentlig på italiensk betyder hudfarve. Og det er nogle gange der er det jo hårfint, hvor de skal ligge i forhold til hverandre. Den tikker af, og det blødes op hen ad vejen. Og så ender vi pludselig med det, vi kender fra vores bøger. Så der er faktisk noget, der ligner 800 år imellem de to. Ja, på atlaset her, der er det røde indlægningsbogs, der er jo den konstruktion der. Den hedder Mediolanum, og det er en, jeg selv har tegnet. Man kan sige, hvorfor have besvær med at tegne alfabeterne selv? Og der mener jeg, at det er den store, store tilfredsstillelse af sit eget fag. Det at komme til dybden, helt ned til den mindste enhed i skrift og i skrifttype, er meget, meget interessant. Det er anonymt, det er langsomt og pengeløst. Men det er utrolig interessant, fordi alle elementerne i, hvad billedskabning er for noget, er at få her detaljen ind af formerne. Som gerne skulle være lige så smukke som yderformen, for ellers går det ikke op. Og på en eller anden måde er det her mit grundstof. Fordi jeg startede i sin tid som litograflærling, og derfra til den grafiske højskole. Og i sådan et simpelt tegn som det her, der findes sådan set alle svar på billedet. Fordi skrifttegnet var i sin tid et billede. Siden er det blevet et tegn på lyd. Men det er immer ikke et lille billede. Jeg har aldrig syntes, der var den store forskel på dit og dat inden for tegnene og kunst og grafik. Det er sådan nogle ting, der er blevet lagt ind over det, fordi det handler til syvende og sidst om nøjagtigt det samme.